Hvis vi ikke går bare først, ikke godt? Det er lidt skarpet, det kan være lidt tjekke. Ja, det er ikke lige, om den holder. Tak for det. Tag som måtte på tur i den kolde natur. En varm kop te og en lille en. Vi skal nok finde hjem igen. Vi læser højt, du må spidse ører og gætte titlen på et eventyr. Vi håber ikke, at du keder dig ihjel. Vi skal også finde et eller andet nice sted, hvor vi kan læse lidt eventyr op. Det skal jeg love dig for, der er. Der ligger der en halv meter. Ja, det er omkring. I hvert fald 30-40 cm. Jeg synes bare, vi skal følge Jordens. Jeg tror ikke, de finder nogen æbler umiddelbart her. Skulle de fandme være heldige. Det er kanon. Ja, så rykker vi videre. Han er bål. Det er helt kanon, han er bål. Spiser kål. Alle dyrenes idol. Ja. På en måde, så synes jeg faktisk, det er fint nok, når man bor i Danmark, at det er koldt, ikke? Ja. Det her, det kan man jo ikke opleve, så hvis man bor i varmt her. Nej. Så man aldrig oplevet sne. Det er alligevel en positiv ting, synes jeg. Det er vildt hyggeligt. Flot. Vi skal op til den her høj. Jeg tror, skal vi have tabt min vante et sted? En hvid vante? Yes. I sneen. Den kan ikke ligge. Jeg havde den lige før, sgu. Jeg kan ikke lige undvære den. Vi ses om 2 timer. Ja, bare vent her. Jeg slår os bare ned her. Der sidder kraftet med en spætte lige der. En vaskeægte spætte. Jeg fandt sgu min vante. Nice. Vil du have en hånd? Ah, tak. Ah, tak. Hvad sker der for spætten? Den hakker i træet. Det skal vi nok finde. Men det er da meget fedt sted at slå sig ned det her, ikke? Det synes jeg. God udsigt af det hele. Jeg kommer også lige i tanke om, at vi skulle have noget te. Vi skal da have noget te. Det gør også. Jeg skal bare lige se noget mærke, jeg har fundet herovre. Det giver slet ikke nogen mening. Men der er sådan æggedeler heroppe i træet. Det er jo vildt underligt. Gud, ja. Det er med hammerglas her. Det er alle de blade. Altså lige sådan en ovenpå. Det synes jeg også var meget fedt på en måde. Sådan, ja. Kommer man der hjem efter en hård dag, og man har været sådan lidt en mærkelig stemning. Sådan, ja. Og så kommer man hjem, går og snakker peace, love and humor, og så kommer man i seng, peace, love and humor. Bare pas på, at du ikke vælter ind i kameraet. Wow. Jeg tænker, jeg kan bruge det som stopklods. Så er det te-tid. Så er det sgu te-tid. Skal jeg lige se op til dig der? Men det er ret sjovt, at vi er så interessant, at vi bare kan filme os uden at spille skuespil, ikke? Det er meget sjovt, synes jeg. Umiddelbart. Ja. Det er meget fedt at have det talent. Ja, må vi se om det hitter. Facebook-test. Det var det der, fordi det var noget med en historie og en tidsmaskine. Ja, og så skulle du bygge tidsmaskinen. Ja. Og hvad fanden var det? Kan du ikke lige se det? Nej. Du havde en tidsmaskine, som du viste mig. Nå jo, den der lille en. Eller sådan noget. Nej. Papkassen. Nå, inde i lageret. Ja, så kom jeg op, hvad fanden er det en tidsmaskine, du har der, mand? Skal vi prøve den, eller hvad? Og det skulle vi så, ikke? Og så tager vi ind, og så kommer vi ind i fremtiden. Det er så siloen, ikke? Det skulle lige en fremtiden med lysene og farverne. Og det er der, hvor der var de der skærme rundt. Man må da godt se det fra en fugls perspektiv, men man gider ikke have en fugl.
Nå, sådan kan man også se på det. Yes. Jeg synes, det her det er ret flot. Ikke lege i trafikken. Måske lige der. Så kommer I igen. Nå, så går vi sgu videre. Er der en stol, jeg skal have her? Det tror jeg nok. Og jeg har lampen også. Du har lampen også. Jeg Super har godt. lampen. Så har vi måske det hele. Hvad er det overhovedet, det der? 3. Er du med? Ja. Nå, det bliver en anden vej. Det kan vi sgu ikke komme igennem med der. Fuck. Og så tager vi dig med her. Går vi sgu en anden vej. Det var så grueligt koldt. Det sneede. Det begyndte at blive en mørk aften. Det var også den sidste aften i året, nytårsaften. I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille fattig pige med bart hoved og nøgne fødder. Ja, hun havde jo rigtig nok haft tøfler på, da hun gik hjemmefra. Men hvad kunne det hjælpe? Stod den gamle mormor, så klar, så skinnende, så mild og velsignet. Mormor, råbte den lille. Men den stads tænkte hun rigtig nok ikke på. Ud fra alle vinduer skinnede lysene, og så lugtede der i gaden så dejligt af gåsesteg. Det var jo nytårsaften. Der sad hun under det dejligste juletræ. Det var endnu større og mere pyntet, end det hun gennem glasdøren havde grønne. Ja, et eller andet. Jeg fryser helvedes til mig. Det er sgu for spændende til mig, det der. Altså. Hvor nåede du til? Ja, det sgu. Skal vi i skoven? Jeg ved ikke lige, hvad det skal til for. Finder vi da bare et andet sted. Den skov var sgu ikke lige noget. Det er for mørkt derinde. Den var ikke lige noget for os, den skov der. Next. Hvad gør vi, Motte? På militærområdet. Militærområde? Er det derovre? Ej, det bliver sgu for mørkt. Det er deroppe. Der er noget lidt, måske. Nå. Eller deroppe, er det faktisk. Eller derovre. Kom. Boom, bam. What you gonna do? Jeg synes, du følger efter mig. Nej. Nu er du gået efter mig sådan der i en time eller et eller andet, mand. Jeg gider ikke have det. Det er ligesom et eller andet reality show, som jeg ikke har meldt mig til med vilje. Men det var fordi, det var en eller anden, der hed Boris, som gjorde det. Så fulgte de efter mig. Det er ikke med vilje. Og det er ikke det, jeg vil være med til nu. Det er pisseirriterende, mand. Du har skrevet under. Hej. Jeg har ikke engang en underskrift. Jeg er ikke engang dansk statsborger. Jeg skal bare ned til Sandholmlejren for helvede. Prøv at gå væk med jer, mand. Pisseirriterende, mand. Jeg prøver at gå ind i skoven, så der ikke er nogen fotografer. Så kommer du bare løbende. Ja, men det her, det går direkte. Er det live? Ej, så ser jeg helt herrens ud, hvis det er live nu. Er det sporløs eller sådan noget? Sporløs? Er det sporløs? Nej. Hvad er det så? Nu går vi ned til Sandholmlejren og anholder dig. Nej, det er løgn. For ulovlig indtrængen på privat område. Det gider jeg ikke. Så går jeg. Inklusiv planer om at skaffe ting op fra et militærområde. Så går jeg. Hvor vil du gå hen så? Ja, det er fandme et godt spørgsmål. Hvad er det? Hvad er det? Hvad sker der? Ja, så den kan lyse på træerne. Ja. Det synes jeg er en god idé. Nu er det jul igen, hva'? Ja. Julen er meget lige til sommeren. Vi skal da også snart læse os et eventyr mere. Ellers så gætter det sgu da aldrig.
Han kunne de allerdejligste historier og klippede sådanne morsomme billeder. Hjerter med små madammer i. Der dansede blomster og sorte slotte. Kan du ikke lige læse så? Jo, det kan jeg godt. Det er noget med dansede slotte. Men blomsterne kunne jo ikke danse, sagde den lille Ida. Jo, sagde studenten. Når der blev bladene, var træerne, og der var slet ingen blomster mere. Hvor er de? I sommer så smukkeste roser sætter sig på tronen. Ej, Og så er de konge og dronning. det er godt, der ikke er dækninger ude, hva'? Lille pause. Ja. Fuck, det var underligt. Forholdsvis mærkelig situation at sætte sig i her til aften. Især når der ikke er dækning, synes jeg. Men det var der måske, Du kigger på min røv. som rigtig ved af det, sagde studenten. Ved du hvad, jeg tror det er sådan et eventyr, der gør rigtig meget op med autoriteter og klassesamfund. Det må vi se. Sommetider om natten kommer rigtig nok den gamle slotsforvalter, der skal passe på derude. Han har et stort knippe nøgler med sig. Knippenøgler. Det har han. Nøgleknippe. Jeg ved da ikke, hvad det er for noget. Hvad fanden det er for noget, mand? Jeg er så færdig, mand. Kan lige lade være med at ryge så meget. Der er ingen, som rigtig ved af det, sagde studenten. Sommetider om natten. Det har jeg læst. Vi kører videre. Jeg overgår ikke det her, mand. Det er totalt kedeligt. Man må også kunne gætte det eventyr nu, synes jeg. Der ligger en sniper derovre. Der ligger en sniper. Jeg kan se en laser, der ligger en sniper. Ej, det håber jeg da ikke. Hvorfor fanden har du mit tøj på? Hvorfor har du mit tøj på? Monika, kom ud af mit tøj nu. Karsten, drop det der fis. Monika! Det er slet ikke noget med tøj at gøre, det er farverne. Nej. Hvad er der? Ja, det er synet der. Nu kan vi se en lille smule, men den kan ikke finde ud af at optage billedet. At man skal sende et rigtigt svar. Hvor er det uhyggeligt, det der. Med to eventyr, ikke? Kæft, hvor er det uhyggeligt, det der. Og de to eventyr, de siger en titel, som man skal sende ind til os. Så står der måske noget tekst et sted, hvor der er nogle andre informationer. Jeg tror, du har ret i det der med ulvene, så jeg stukket ud. Ja, ulvene kommer fandme. Ej, jeg så lige sådan nogle ulveøjne dernede. Det krævede mig også rigtigt, det var i nyhederne i går. De havde sluppet dem løs for sugetransporten der, eller hvad? Hvorfor det? Zoologisk transport. Det var dem, der var lige ulvehylde for helvede. Det var fucking Ja, det var der før. Det var fucking nøjeren. Skal vi skride, eller hvad? Thijs måtte på tur i den kolde natur. En termokande og to ibikrus, to klapstole og Los Videos. Vi tager ud i alt slags vejr, selvom det er koldt om vores tær. Tænder ild og laver lys, så pyt med mørket og det skumle gys. Hvorfor går du som en rævlone? Det virker sgu da lidt underligt. Du er da lidt af en tonemis, så vær nu med i vores julequiz. Hvorfor går du som en rævlone? Det virker sgu da lidt underligt. Du er da lidt af en tonemis, så vær nu med i vores julequiz.